Kan man brænde en bue? Det kan man godt, men det skal man nok ikke. Hej! Vi er JK her og Nico. Ja, vi vil til at lave spawn her på Ringkøbing Ungeskov server. Vil I ikke lige sige hej? Dag. Hej. Skal vi have noget lys? Det kan man ikke så. Nej, man kan ikke brænde en bue. Vi har ikke tænkt os at lave spawn på admin-måden. Det eneste vi har gjort, det er fordi der er et spawn derinde. Den retning der. Så nu kommer der musik. Det slår jeg så lige fra det her. Sådan. Så det eneste vi har gjort, det er, at jeg lige har fløjet herud, sat noget sand, og så lige bygget det her lille plateau, så vi kan komme i gang med at bygge spawn. Vi har tænkt os at bygge det helt uden snyd, så vi er ved at lave noget sten i vores ovne. Der mangler så lige kul i den der, kan jeg se. Jeg smider lige. Og så, ja, så prøver vi at bygge, og da det er os, der starter med at bygge spawn, så bestemmer vi jo lidt, hvordan det kommer til at se ud. Så man skal jo ikke bare lave en lidt større firkant til at starte med. Jo. Så vi Altså, hvis jeg skal leve herude, så tror jeg i hvert fald, den er firkant. Der er ikke nogen, der skal leve i spawn, Mathias. Nej, hvis jeg skal blive herude og lave spawn, så... Okay. Har du klaustrofobi? Kan du ikke lide, når vi er så tæt? Nej, det er også derfor, jeg bygger kæmpe hus. Nå, okay. Okay, skal det der. Jeg bygger altid underjordisk. Der er altid mest plads, synes jeg. Ja, det kommer så an på, om det er et lille hul, du graver jo. Men det er det ikke. Kan du ikke være heroppe mere? Jeg var nede. Hvordan får vi det op? Kan du ikke lige tælle på? Jo. Nej, jeg falder herude. Det var da for dumt. Havde jeg ikke den her et eller andet sted? Det havde jeg måske ikke. Det var fordi, jeg var bare lige shift, og så lige ned og kigge. Du bare lige redde ham, eller hvad? Shift lidt for sent. Der kan jeg ikke trykke TPA over? Det prøver vi. Nu er det tilbage mig. Nej. Claus, kan vi komme op? Ja, okay. Tak. Var det begge to? Nej. Kom op. Og Nikolaj, han kan godt tage sådan en lille svømmetur. Og da jeg skulle til at brænde det her sten her, så ligger jeg i ovnen. Så kommer jeg til at putte mit pind i stedet for sten. Så begynder det der sten at brænde. Det er shift. Jeg har mere kul, hvis der mangles. Jamen, jeg har åbenbart ikke noget kul. Det har jeg. Jeg var jo klar. Jeg har været nede i mine efter det her. Okay, det har jeg så ikke. Men jeg har brændt noget sten hjemmefra. Og taget lidt kul med. Ja, ham jeg bor sammen med, han miner 24/7 simpelthen, så... Jeg spiller alt muligt andet, så når jeg går ind på serveren, så er det bare 10 diamanter i min kiste, og 2 emerald og 5 milliarder stæk røde sten og... Det er mange. Ja, og jeg tror, der ligger 5 stacks eller sådan noget i min kiste. Har vi nogen plan her, eller bygger vi bare? Jeg har ikke tænkt mig noget. Det er Claus. Jeg troede, jeg fik brugsanvisning på vej af. Ja, men det... Hvad siger du, Nico? Opklæder stadigvæk. Ja. Overfra, Nikolaj. Jeg kommer heldig til at tage det. Ups. Okay, nogen der har en hej. Nej. Ja. Jeg tror, Claus er den eneste, der har en Og lige hak den med sten. Så der stod jeg ikke til med. Jeg tror, jeg henter en. Fik du? Ja. Du kan ikke bare lave en her? Ja, det her det er så min virkelig dårlige skråstreg-knap. Jeg hader det. Du skal altså gøre 7 ned, eller shift ned. Jeg hader det simpelthen. Det er så træls. Men det er fordi, jeg kommer til at skrive dem så hurtigt, så jeg når at give slip fra shift, og så klikke 7 i stedet for. Ja. Jeg skal bare lige have min lille fætter her. Men. Hvem
punkt, og der er kun også 3 på. Hvad? Og der var kun også 3 på. Ja. Min den har ikke fået lukket hele færdig nu. Det regner. Ja, det er derfor. Ej, kan du ikke stoppe det, Claus? Må jeg være. Stop hvad? Regnen. Nej, det er hyggeligt at arbejde i regnen. Mit skin bliver så gennemblødt. Og have sådan en skin med sådan en paraply på. Gul regn så. Ja. Claus, Ja. kunne du så ikke også skal der så også stå regler på et skilt? Eller hvad? Jo, det kunne da godt, men man kan også bare trykke skråstreg regel eller rules, jo. Så ser man reglerne. Ja. Men jo, det kunne man godt. Er det ikke sådan der? Jo. Bare skrive et skilt, regler, skråstreg, rules. Jeg havde en lille idé om, at det var nok træls det regn der alligevel. Det larmer og det. Jeg har slået mit lyd fra. Ja, det var også, så skulle give lyden lidt ned ind. Sådan. Det kan godt være, at man ikke har kunne høre noget de sidste 3 minutter på videoen egentlig. Det håber jeg ikke. Har vi sagt noget fornuftigt der? Jamen, det er da træls at sidde og høre på bare ingenting. Ja. Bare se os bygge. Er det ikke lidt kedeligt? Det ved jeg ikke. Det kommer an på dem, der Claus, den sidste ovn her, den er gået ud. gået ud. Nå, Ja, der er ikke mere kul i nogen af dem. der er heller ikke mere sten i den her. Der er i hvert fald sten i den der. Ja, den anden den er også lige nu på det der. Nå, Den mangler bare kul. det har den nu. Jeg bygger lige lidt videre. Jeg Hvor stor tænkte, skal spawn være? jamen, det ved jeg ikke. Jeg tænkte faktisk, man kunne godt lave en stor en, og så bagefter så lave en sådan en labyrint herinde, hvor man så læser reglerne på vejen, og hvis man så går den rigtige, eller hvis man har forstået reglerne, så kan man komme den rigtige vej. Det kender jeg godt. Så der for eksempel er en stige eller sådan noget. Ja. Og så står der for eksempel, hvis nu står på reglerne, at man må ikke griefe eller sådan noget. Ja. Så står der skilt, man må ikke griefe. Man må griefe, og så står der sådan en stige ved siden af, og så skal man så gå op på den stige, Lige nuagtigt. der er rigtigt. Og så hvis man finder ud, jamen så har man jo forstået reglerne. Er det det? Det er det. Så ja, det er jo en mulighed. Jeg tænkte, skal vi... Det kender jeg flere server, der har gjort. Ja, så kan man jo ikke sige, at man ikke forstår reglerne. Fordi man er jo kommet ud. Skal vi bygge ind af mod land, måske? Ja. Ved jeg ikke. Altså, vi flytter jo bare spawn, men vi skal jo nok... Jamen, Nikolaj, han har taget... han tog, valget. Det gør vi. Ja. Vi har også på videoen, at I falder i vandet. Det var da super. Det er sådan noget hjemmevideo. Claus, jeg logger. Hvad siger du? Jeg logger af. Det er bare i orden. Tak for hjælpen, Nikolaj. Det var så lidt. Så, yes, nå. Hej. Hej. Jamen, vi kan jo ikke engang flytte spawn endnu, fordi hvis vi gør det, så kan du ikke bygge herude. Hvad? Vi kan ikke engang flytte spawn herude nu, fordi hvis vi gør det, så kan du ikke bygge. Nej, det er det. Så det venter vi bare med. Nu er der mindst mere sten til os andre. Der er godt med sten i ovnen. Jeg kan da lige... det var flot at gøre det her. Nu har jeg ikke sat det der protect til. Hvad er det for noget?
er sådan just... Nå, ja, det. Hov. Hvad gør vi? Skriver vi? Sådan her. Ej, det er så tåbeligt. Done. Så er der ikke nogen, der skulle kunne flytte den der. Han slår lige det der fra igen. Så der. Du kan ikke smadre den, kan du? Nej. Og du har slået dit fra igen, ikke? Ja. Det skulle jeg gerne. Prøv at smadre den der. Jamen, jeg er admin, så det kan jeg godt. Nå, ja, okay så. Men, Det havde jeg ikke lige tænkt på. prøv at se det mere. Jeg kan forresten måske se det på en måde. Nå, jeg kan bare... Nå, det ved jeg ikke. Jeg havde lige en diamanthakke der. Med effektivitet. Ej, det tror jeg ikke, du har på. Det er også lige meget, fordi spawn bliver jo beskyttet, når det bliver så spawn. Det lyder mærkeligt, men det gør det. Hvad for noget? At spawn bliver beskyttet, når det bliver til spawn. Det gør bukkesøer. Så sætter man bare, hvor stor areal der skal være, inden man må bygge. Det var derfor, I ikke kunne placere nogle ting hen på. Hvor blev du af? Og der. Skulle du falde i vand igen? Skal jeg have en båd? Skal jeg lave en båd? Jeg bare stille den dernede. Og jeg kan selvfølgelig godt, lige hoppe i og så lave en stige op. Nej. Når vi udvider den, Claus, så kan vi jo alligevel ikke komme op alligevel. Nej, det er rigtigt. Eller i. Nej, det er rigtigt, ja. Jeg forstår det nu. Ja. Nå. Du tager alle stenene, så jeg har ikke noget at sætte. Hvad? Du tager alle stenene, så jeg kan ikke sætte dem. Eller jeg har ingen sten at sætte. Jamen, jeg har masser. Jeg har 32. Ligger 16 bag dig. Ja. Okay. Og Claus, der er ikke mere i... Vil du hoppe igen? Jamen, det var fordi, jeg lige ville fjerne det sand hernede. Hulen tippede mig. Nå, det var da du kom til at tippe mig. Det var fordi, jeg skrev lige til på accept, fordi hvis du skulle herop igen. Jamen, jeg har en anden måde. Jeg har en hulens masse stenskål på mig, hvis der. No, jeg har ingen hakke. Jeg har. Jo, det har jeg. Jeg har en træhakke. Jeg har min første træhakke. Den skal have en ramme. Hej. Det er lige meget sådan en trold fra en eller anden film, der kigger ned. Sådan. Sådan kommer man op. Nå. Jeg tror, vi skal stoppe filmen nu. Og så kan vi jo se. Det kan vi godt. Så kan vi se, hvad kvalitet det bliver det godt. Så kan vi jo altid filme noget mere en anden dag. Ja. Så. Jamen, vi takker af fra projekt Byg Spawn. Jeg håber, der kommer flere hjælpere næste gang. Vil du sige hej? Vel.